Hey, hvad så, mand? Hvad så, er jeg klar til senere? Cool nok. Jamen, du kommer bare herover. Fint. Så ses vi der. Hey. Hey, hvad så, mand? Hey, hvad så? Hvad så? Kom hen. Jo, tak tak skal du have. Tak skal du have. Jamen, jeg har fundet et hus ude i Slum Efter. Nærmere vores gamle pusher. Så det tænkte jeg, at det kunne vi da tage ud. Er det en god belægning? Det er det. Der er parkeringsplads lige på siden af det hele, og der er et vindue, jeg tror, vi kan komme ind af. Tror jeg. Jamen, så skal vi sgu da ikke klare lige tjekke det ud. Det synes jeg, vi skal. Ja. Nice. Det er det hus derovre. Er den bag? Er den ved? Der skulle gerne være nogle gode ting inde i. Skal vi, jeg tror ikke, der er nogen hjemme. Skal vi gå ud og kigge på det? Det kan vi sgu da. Vi har også taget nogle billeder. Vi prøver at tjekke dem igen, som der var noget sikkerhedssystem eller der. Vi prøver at tjekke det. Men hvad jeg har set, der synes jeg ikke, der var noget. Altså... Nej, men vi kunne gå ind der jo. Hvis det var jo. Det var det vindue der, du lige snakkede om. Ja. Der er selvfølgelig også havedøren herovre. Det var ved siden af sofaen. Der var en sofa herovre, så var der en havedør. Ja, selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig. Fordi jeg tror også, det var bare sådan noget festlås. Jeg tror ikke, der var noget sikkerhedssystem eller noget smads på det. Nej. Det kunne vi bare gøre. Lad os gøre det. Så. Men der skal også være mørkt for. Det kan sgu være, at vi skal tage og snige os derhen af. Lad os gøre det. Ja, jeg kan også se, at vi begynder at tabe lidt fucking Jeg bliver ved med at dø i det lort her, mand. Well, let's do it. Ja, lad os skride nu. Tag skidsen, mand. God dag. Ja, tænker jeg. Tak skal du have. Jeg kan sidde og tage en gård nu. Det kunne du godt lide. Er du klar? Skal vi gøre det? Lad os gøre det. Tag det her vindue her. Ja, lad os gøre det. Gøres. Se her. Satan. Skal en tablet? Helvede, mand, en tablet. Nice. Den her. Bare for lige skrætte det kort. Ja. Fuck, jeg har glemt mit punkt, mand. Hey. Ja. Jeg skal lige bruge noget lys. Ja. Okay, Pepper. Det kan vi, jeg tror også, vi kan få et cartoon på den her. Ja, der er spillet med. Så ikke? Det kan vi sgu da godt. Jeg tror jeg så. Hvad var det?
Se hvad jeg fandt i køleskabet. For Det satan, skal ja. fejres. Tak skal du have, mand. Fuck ja, mand. Det er satan, det er en dejlig tablet, vi har fundet der. Ja, for helvede, det er god Skål. tur. Bare for satan. Nå. Det skal vi sgu da snart igen, så tror jeg. Ja, det kan da godt være, at vi lige skal finde et hus til. Ja. Hvad siger du til næste uge? Lad os gøre det. Godt. Skål.